Work cool! Work cool! Work cool! Work cool! Tiger to goal! Can he bail? Du har det ikke godt her. Jeg har noget bandage. Lad mig hjælpe dig. Work cool! Du er såret her. Lad mig hjælpe dig for at holde dig i ro. Det kan godt tage lidt tid. Det er ikke godt her. Forhold dig i ro. Formel! Formel! Stå stille! Lad mig hjælpe dig! Du har det ikke godt. Det er alt, jeg har. Men det skulle være nok. Nummer på dig. Forhold dig i ro. Du er så... Jeg har brug for en læge! Din djævler har virkelig lavet nummer på dig. Forhold dig i ro. Vær forsigtig, soldat. Stå stille! Lad mig hjælpe dig! De kommer! Hjælp os! Lad din sorg hvile. Du har det ikke godt. Forbered forsvaret! Du har det ikke godt. De djævler har virkelig lavet nummer på dig. De kommer! Hjælp os!
Lad mig... Det er alt, jeg har. Men det skulle være nok... Formel! Ryk ud! Forbered forsvaret! Du er såret her! Det er alt, jeg har. Men det skulle være nok. Lad dig med kanonkugle! Cannibal! Hjælp mig! Du er såret her! De djævler har virkelig lavet nummer på dig. Forhold dig i ro. De kommer! Hjælp os! Lad den ikke tage dig! Hjælp os! Hold on, hold on. Ah! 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 Ah!
Hjælp ham ud af dine lidelser! Hjælp os! Hvad har du gjort ved ham? Hjælp ham ud af dine lidelser! Lad mig hjælpe dig. Du er såret her. Lad mig hjælpe dig.